8. kapitel. Til alles overraskelse, ikke mindst det Bortles, mødte Benson selv op til retsmødet den 28. maj. De Bortle havde dog allerede inden mødet besluttet at sætte Jens Christensen på fri fod. Han angav som begrundelse, at den tiltalte gennem sine handlinger havde vist både sit kristne sindelag, i det han havde givet taterne et tæppe imod kulden, og sin respekt for loven, at alle gav ham et godt skudsmål, og der kunne for selve ugerningen ikke rettes den ringeste mistanke imod ham. Men fordi han havde været så tåbelig enfoldig og tro, at han ville være blevet straffet, hvis han havde huset den mishandlede tater, og for at lære ham at skønne bedre en anden gang, ville det Bortle indstille ham til den symbolske straf og skulle betale 4 rigsdaler til sit sogns fattige. Benson, hvis ansigt røbede tydelig fornøjelse med denne kendelse, bøjede sig frem mod præsten i Estvad, der sad skråt foran ham i retslokalet og vekslede lavt nogle for andre uhørlige ord med ham, hvilket fik præsten til at rejse sig op og tilbyde at kautionere for dette beløb. Så meget for menneskeligheden. Hvad Simon Eskesen angik, så indstillede Balthazar de Bortle ham til at blive straffet, dels for at have huset taterne i 3 nætter, hvilket ville sige 3 gange 16 lod sølv, dels for at være den fulde årsag til den gamle taters død. Og herfor skulle han bøde fuld mandebod, 3 gange 18 lod sølv, eller hvis han nægtede at betale, skulle han bøde med tvangsarbejde. Hvad sagens omkostninger angik, så blev kancellisekretæren indstillet til at betale disse, fordi han ikke havde forfulgt sagen, som loven påbød. De Bortle læste dette op, som var det noget ganske formelt, selvom det faktisk drejede sig om en del penge. Med frigivelsen af Jens Christensen havde Benson fået sin lunds, tænkte de Bortle, og så ville han nok hellere betale uden at mukke, end bringe hele de Bortles indstilling i fare ved at risikere, at kidnapningshistorien kom frem i lyset. Benson var der også klog nok til at fatte dette, men tilkastede de Bortle et rasende blik. Herredsfoged Kurt Jacobsen var ved at få morgenmaden galt i halsen, da han læste de Bortles indstillinger. Og selvom han dårligt nok var rask endnu, røg han ud på gaden og ned til amtmand Teilmanns kontor, så hurtigt han kunne gøre sig færdig, for at orientere denne om, hvordan hans protégé havde behandlet sagen. Amtmanden studerede papirerne. Hans udtryk blev mere og mere overrasket. Gad vide, hvad i alverden der er sket, sagde han. Det var en noget anden udvikling af sagen, end jeg havde fornemmet. Kurt Jacobsen var ikke i tvivl om, at det var bondeplageren fra Estvadgård, der havde åndet på amtmandens knægt, så denne var væltet omkuld ved det. Det var ikke første gang, den sekretær var ude i urent trav, sagde han. Det var ikke mere end 1 år siden, der havde bønderne fra Fly vildt køre sag på ham, men så havde han beslaglagt deres kvitteringsbøger, så de ikke kunne bevise deres anliggender. Under retssagen var han endnu blevet så utilfreds med sagsforløbet, at han havde været på nippet til at gå korporligt løs på herredsfoden i Fjends, Kurt Jacobsens gode kollega. Og Kurt Jacobsen sagde, at kollegaen havde givet udtryk for ærgelse over, at det ikke var sket, for så havde Benson kunne blive strafforfulgt for det. Benson slags var parate til hvad som helst, mente Kurt Jacobsen. Hvordan kunne sådan en mand dog have sæde i vores lands styrelse? Amtmanden var ikke glad for, at Kurt Jacobsen var så utilfreds. De Bortle var trods alt hans protégé. Men hvad stiller vi op så, min gode herredsfoged? Kurt Jacobsen ville have, at de Bortles indstillinger skulle underkendes.
Men det går jo ikke, sagde amtmanden. Hans behandling af sagen er jo sådan set korrekt nok. Det er loven, der er uklar. Hvis de underkender ham, uden at kunne påpege udtrykkelige fejl, underkender de dem selv. For han blev jo tilskikket på deres foranledning. Det kunne Kurt Jacobsen godt se. Efter en pause tilføjede amtmanden. Og jeg ved godt, det ikke er relevant i sammenhæng med sagen, men man må vel også betænke, at en underkendelse vil skabe vanskeligheder for en unge mands fremtid. Det var tydeligt, at den bemærkning mishagede Kurt Jacobsen. Det var folk som Benson, der kunne have den slags overvejelser. Lov og ret havde absolut ikke noget med sådanne ting at skaffe, kom det skarpt. Amtmanden skottede lidt usikkert op til sin herres fod, da han nu ikke havde givet sig tid til at sætte sig. Nå ja, det var vist at gå over stregen, mumlede han, men fik ikke noget svar. Kan vi stå sammen om noget, kom det så lidt usikkert. Kurt Jacobsen var strengt taget hans underordnede, men han havde tydeligvis fået det moralske overtag. Det endte med, at de blev enige om at trække indstillingerne i modsat retning, så langt det kunne lade sig gøre, uden åbent lyst og underkende dem. Det var også det eneste, de havde haft at gøre, sagde Kurt Jacobsen siden til sig selv. Og på den måde endte retfærdigheden endnu en gang, som omtrent det eneste retfærdighed absolut ikke kan være. Et stort politisk kompromis. Den 11. juni faldt der dom. I præmisserne for denne blev det sagt, at man havde en ugerning, men ingen ugerningsmand. Derfor måtte Simon og Jens dele skylden for taterens død, og dermed også mandeboden. Derudover måtte Simon stadig bøde for at have huset taterne. Den kendelse var der ingen vej udenom. Og kancellisekretær Benson af Estvadgård blev det tilkendt og skulle betale sagens omkostninger, da liget var fundet på hans mark, og han havde unddraget sig den pligt, han havde haft til at påtage sig sagen. Det var ikke nogen særlig stor sum for en mand som Benson, men han blev særdeles vred og ankede omgående til landstinget i Viborg, hvor hans far nogle år tidligere havde haft sin storhedstid som landsdommer. Han regnede med endnu at kunne trække veksler på dennes eftermæle, der ville gøre ham i stand til at overtrumfe disse kongelige embedsmænd, som i hans øjne, når alt kom til alt, ikke var andet end borgerlige opkomlinge. I Viborg Landsting vidste dommerne nok, hvem Johan Severin Benson var søn af, og Benson-navnet vejede bestemt tungt. Men Benson havde glemt, at embedsværk også hænger sammen som ærtehalm, så Landstinget underkendte meget nødigt herredstinget, hvis der overhovedet var en vej udenom, selv når det var den gamle landsdommers søn, det drejede sig om. Landstinget valgte med andre ord at gå frem på samme måde, som herredsfogeden og amtmanden havde gjort, blot i modsat retning. Man trak afgørelsen så langt i Bensons retning, som man kunne, uden totalt at underkende den. Sagen endte med andre ord som et kompromis med kompromiset. Den 23. februar 1729, altså næsten et år efter taterens død, blev der truffet den afgørelse i Bensons ankesag, at han fik sin andel af betalingen af sagsomkostningerne nedsat til det halve. Det var efterhånden ikke bare svært at finde retfærdigheden for bare jura, det var også svært at finde juraen for bare politik. Men sådan er det vel oftest med retfærdigheden. I yderste instans er den som regel mere politik end princip. Hvad angik loven, som forbød bønderne at give taterne natlogi, så blev den ikke rystet meget i sin grundvold ved denne lejlighed. Hvad den døde tater angik, så blev hans identitet aldrig fastslået, og hans lig fik aldrig en kristen begravelse.
Og det kostede kun halv mandebod at have forvoldt hans død, sådan som det var skikken, når det drejede sig om hedens fredløse folk. Der blev heller ikke brugt kræfter på at opspore den lille flok, som vel havde været hans familie, og de fik aldrig underretning om hans skæbne. Og hvad fuglen i Simons hjerte angik, så hørte man til den aldrig siden det mindste pip.